Nu skal du simpelthen til at lære noget om ukulelen. For det første skal du lære, hvad strengene hedder. Den nederste streng, første streng, det har vi faktisk snakket om. Anden streng, tredje streng og fjerde streng. Men de har også et navn efter hvilken tone, som det er, der klinger, når man spiller på den. Og den tynde streng, den hedder også E-strengen. Den næste streng hedder B-strengen, fordi det er en tone B, der klinger. Så har vi strengen, tredje strengen, som hedder G, og den tykke streng, som hedder D. Altså E, B, G, D. Det er godt at vide. Det kommer du til at lære meget mere om senere. Og så skal du også vide lidt om selve ukulelen, hvad det er, den består af. Og det du lærer om ukulelen, det er faktisk det samme, som det også vil være på en guitar, på en bass for eksempel. Så det vi har her, det hedder kroppen. Så har vi halsen, og vi har guitarens, eller ukulelens hoved, selvfølgelig. Så er der, skal vi her, den, går vi tættere på, den tykke sort der, hvor strengene hviler på, når man spiller dem løs, det hedder en sadel. Og så er der de her, man stemmer på. Dem er der 4 af på en ukulele, selvfølgelig en til hver streng. De hedder stemmeskruer, eller mekanikker, kalder man dem også nogle gange for. Og så er der den her, hvor strengene sidder fast på. Det hedder stolen. Så det er stolen, altså sadle og stol. Det er de 2 yderpunkter, hvor strengene er på. Og så har vi selvfølgelig lige et klanghul herinde, som er med til at gøre, at lyden kan komme ind i kassen her, så den kan blive forstærket faktisk af det her træ. Så der kommer lidt mere lyd i den. Ja, så mangler vi jo nok bare lige at fortælle om de der metalpinde, som hedder bånd. Det har du sikkert også allerede lært. De hedder bånd. Og når man skal spille, så trykker man imellem båndene og ikke på båndene. Så det første bånd hedder selvfølgelig nummer 1, bånd nummer 1, bånd nummer 2, bånd nummer 3 og så videre. Men hvis jeg vil spille en tone på den tykke streng, altså D-strengen, fjerde strengen, og så jeg siger, spil lige på fjerde streng i bånd nummer 3, så skal man også ikke trykke på bånd nummer 3, men i mellemrum nummer 3. 1, 2, 3, sådan skal det forstås. Bum. Ja. Det var lidt om ukulelen og alle dens forskellige dele. Jeg tror ikke, der er noget, jeg mangler at sige. Nej.